Faktorisering af polynomier i GeoGebra. Man kan faktorisere polynomier i GeoGebra på den følgende måde. Så her er et fjerdegrads polynomium, bestemt med den følgende forskrift: f af x er x i fjerde minus en halv x i tredje minus 59 halve x i anden minus 31 x plus 60. Polynomiets graf er tegnet her i koordinatsystemet. Man faktoriserer et polynomium på følgende måde. Skriv f af k, og GeoGebra tilbyder en række kommandoer. Hvis man vælger kommando 2, faktor, parentes med polynomium indeni, så altså den her faktor, og så polynomium, så skriver man blot bogstavet f ind, og så faktoriserer GeoGebra automatisk. Så her er så en nydelig faktorisering af polynomiet, og det er et fyldestgørende og tilstrækkeligt svar på en faktoriseringsopgave. Hvis man imidlertid vil ændre fremstillingen lidt, så den ligner det, man ser i bogen, så skal man lige gøre en enkelt ting. Så det vi har i SysTimes undervisningsmateriale er, at man kigger på en faktorisering, et faktoriseret polynomium på den her form. Og vi ser her, at hele vejen hen, der står der x minus, og så kommer der nogle rødder, så der står x minus x1, x minus x2 osv. Så det er formen her i formen for faktorisering her i SysTime. Hvis vi går op og kigger på formen her, som GeoGebra leverer, så står der imidlertid 2x plus 5 her, divideret med 2. Så det er ikke helt den samme form. Hvis man vil have den form, som SysTime benytter sig af, så er man så nødt til at dividere 2 op i 2x plus 5. Og så kommer det sidste led til at hedde x plus 5 halve. Og det er også en mulighed for, at det er også en måde, man kan levere et svar på en faktoriseringsopgave.